projekt sammen med Maryfonden, der hedder Råd til Livet, som hjælper voldsramte kvinder. Kvinderne har været udsat for vold, så ringer de til Mødrehjælpen og taler med en socialrådgiver, som hjælper dem med at ligesom få styr på den del, alt det psykiske og sådan nogle ting. Hvis de så kan høre, at der også er noget med økonomien, så henviser de pigerne til os. Vi sidder som økonomiske mentor, det vil sige, at vi har lidt mere forstand på økonomi. Jeg kan hjælpe dem med at få et overblik over deres økonomiske situation. Fordi I arbejder i en bank? Ja. Vi arbejder det som frivillighed, det vil sige, at vi betaler selv for at tage dig ind. Mange af dem har enten, nu hvor jeg sidder inde i Mødrehjælpen, der kommer de ind selv. Der er enten de kvinder, jeg har talt med, enten så bor de stadigvæk sammen med manden, og er i tvivl om de har råd til at flytte fra ham, selvom de har været udsat for vold. Nogle gange er de flygtet, så bor de et sted, hvor de ikke kan få tingene til at hænge sammen. Men og tit og ofte er det bare de små ting, vi hjælper dem med. Når det er, hvis de stadig bor hos manden, er det så ved han, at hun tager hen til jer? Nej, du er anonym. Anonym, okay. Ja, så vi må ikke, altså jeg må overhovedet ikke sige noget. Jeg har faktisk ikke engang talt med en kvinde, som boede sammen med en rocker. Og hun var jo bange, bare hun gik ud af døren eller var flygtet fra ham. Så boede på anonym adresse og sådan nogle ting. Så kvinderne er der rent anonymt. Men ved du så, hvad de siger til, hvis de skal ud af døren? Sådan, jeg går ned og henter mit barn, eller hvis de har et barn? Men mange af dem er faktisk velfungerende kvinder. Mange af dem er meget belastet af det og bor sammen med nogen, de aldrig kommer ud fra. De siger så enten, at de skal på arbejde, for mange af dem arbejder. Ja. Der er faktisk også velfungerende kvinder. Jeg har engang talt med en læge, som boede sammen med en mand, der var voldelig ved hende, og som drak meget og sådan nogle ting, men hun vidste ikke, hvordan hun kom ud af det selv. Altså jeg tror faktisk, vi afleverer et spørgeskema til dem, når de kommer ind, hvordan de synes, de selv har det på en skala fra 1 til 5. Og der er mange af dem, der når de kommer der første gang, svarer de rigtig dårligt på spørgeskemaet. Det vil sige, at de faktisk de har det rigtig skidt og kan ikke rigtig se nogen udvej. De kan ikke se nogen lys for enden af tunnelen. Men når de så har været der, de kan komme op til 2-3 gange inde hos os og få hjælp til økonomien. Når så de har været derinde en tredje gang, så ser vi faktisk fremskridt og ser, at de har fået lidt mere hul på. Fordi mange gange er det, hvis du ikke kan overskue én ting, så bliver den næste ting også sværere og sværere. Jeg tror, vi har... Nu har projektet varet i 5-6 år, mener jeg det er. Men vi har nok cirka 20 møder, tror jeg, om måneden. Der kører nok i hvert fald et par 100 møder igennem om året. Men det lyder ikke som så mange. Der er også rigtig mange, som er udsat for vold, og selv kan finde ud af det. Man kan sige, lige det her projekt, jeg er med i, der hjælper, der kan man sige, at Mødrehjælpen og Råd til Livet og Nykredit, de er sammen om at ligesom få den del af kvinderne, få styr på den del for dem. Jeg har en gang talt med en mand, som også var udsat, men det er meget sjældent. Men ja, det kan altså også ske for mænd.